en god start på en gudstjeneste, og jeg blev selvfølgelig også rigtig opmuntret af, da Lisbeth kom hjem, og det har været et rigtig godt arrangement til Jesus kvinder, fordi at det var ikke uden, hvad kan man sige, blod, sved og tårer, vi kom dertil. Dem af jer, der ved lidt om Lisbeth, de ved, at hun planlægger til sidste detalje. Og når man planlægger til det sidste detalje, så kan der komme noget i vejen. Det kan enten være børn, eller sygdom, eller arbejde, eller nogle andre ting. Og sådan plejer det jo gerne at være, når vi lægger an til noget. Så kan vi være udfordret til, at det skal komme til at lykkes. Og man kan næsten få lyst til at give op. Men det gjorde hun jo ikke. Og så er det jo skønt at få et vidnesbyrd om, hvad Gud han gør. Jeg vil gerne lige læse et lille stykke fra noget, som i Efeserbrevet, som gør mig rigtig glad, og som opmunter mig gang på gang. Og det aller sidste vers i Efeserbrevet kapitel 1, den sidste del af det, og det er taget ud fra The Amplified, og bagefter så læser jeg så et helt afsnit her. Og der står, for i det lægeme, for i menigheden, der bor og lever det fulde mål af ham, som gør alt komplet og helt, og som fylder alt over alt med sig selv. Nu får de lov til at stå og hænge lidt der, og så læser vi fra vers 15 til med vers 23. Og Paulus han siger sådan her: da jeg hørte om jeres tro på Herren Jesus og jeres kærlighed til alle dem, der tror på ham, kan jeg ikke lade være med igen og igen at takke Gud for jer i mine bønner. Og jeg beder om, at vores Herre Jesu Kristi Gud, vores vidunderlige far, vil give jer åndelig visdom og åbenbaring, så I fuldt ud kan forstå alt, hvad I har fået adgang til gennem Kristus. Jeg beder om, at det må blive klart for jer, hvor stor en forventning vi lever i, hvor stor en herlighed, der venter os, der hører ham til, og hvor umådelig stor den kraft er, som står til rådighed for os, der tror på ham. Det er den samme mægtige kraft, som Gud brugte til at oprejse Kristus fra de døde, hvorefter han gav ham pladsen ved sin højre hånd i den himmelske verden. Kristus er nu herre over alle myndigheder, autoriteter, magter og hersker. Ja, over enhver autoritet i denne verden, såvel som i den kommende. Gud har lagt alle ting under hans herredømme og gjort ham til leder for menigheden, der udgør hans lægeme. Han, som fører alt til fuldendelse på alle områder, når sin egen fuldendelse gennem enheden med sin menighed. Jeg synes, det er virkelig fantastisk stærke ord, det her. Jeg har læst det mange gange, og jeg tænker, at det her er nogle dybder, som vi slet ikke når den her formiddag alligevel, men jeg vil alligevel trække nogle ting frem. Jeg har sådan taget fire sådan underpunkter ud af det, og vil prøve at bevæge mig rundt omkring det. Det første, det er, hvad har vi fået adgang til gennem Kristus? Det kunne være meget interessant. Og hvilken forventning lever vi for i? Og opstandelsens kraft er til rådighed. Og den sidste, alt er i menigheden. Og hvad har vi fået adgang til gennem Kristus? For det allerførste, så lad os pege på, at vi har fået frelsen. Uden frelsen, så var der ingen af os, der sad her den her formiddag. Og det er jo bare virkelig fantastisk, at vi har fået den. Og vi kan få lov til at tage imod det her. Og det er uden at hvad kan man sige, selv at betale så meget som en 25-årig for det. Vi tager det meget tit for givet, det her. Fordi at det vi måske var opvokset i og så videre. Men det er faktisk noget, som vi skal arbejde på hver en dag. Det her med frelsen. Ikke fordi, at vi taber frelsen ud af lommen, men det er det, vi arbejder ud fra. Det her med, at vi er blevet frelst, vi er blevet et Guds barn. Og uden Jesus, så vil der stadigvæk blive offret dyr for at kunne få tilgivelse for en synd. Og der har været et offer en gang for alle, og det er Jesus. Og det er det, vi kan få lov til at lægge os ind under alle forhold. Og det har vi grund til at sige til ham tak for. Frelsen, den sikres, at vi kommer på en ret kurs. Det giver os en retning. Det giver os en retning mod et evigt liv
i himlen hos Gud, og ikke et evigt liv på fortabelsens sted i helvede, som er de fortabtes pinested. Og det er vigtigt, at vi holder fast i det. Og jeg har lyst til bare fra starten i dag at slå fast, at den hver, som tror på Jesus, ikke skal fortabes, men skal blive frelst. Og det er et mægtigt budskab for os at holde fast i. Det giver da ikke bare et liv efter livet her på jorden. Vi kalder det, der kommer efter livet her, for død. Og det er jo faktisk ikke helt rigtigt. Fordi det, der kommer bagefter her, det bestemmer egentlig bare, om du skal leve, som vi snakker om før, i himlen hos Gud, eller om du skal leve et evigt liv i fortabelse. Død, det er en uundgåelig ting. Det er noget, som sker. Det er, hvad kan man sige, det er en dør fra det ene til det andet. Og det er ligesom en, hvad kan man sige, en tilstand, vi skal igennem. Og faktisk så tror jeg faktisk kun, at det er sådan et øjeblik. Det, der er uundgåeligt, jeg ved godt, man siger, at døden er uundgåelig, men det, der virkelig er uundgåeligt, det er liv. Det, der virkelig er uundgåeligt, det er liv. Det, det handler om, det er bare, hvad det er for et liv, vi kommer til, når vi er færdige med det liv her. Og også, hvilket liv vi kan komme til at leve, mens vi lever her. Og det er altså vigtigt for os, at vi ligesom får fat på det. Og som sagt, så er det jo ikke bare livet efter døden, der forandres, men det er også vores liv, som vi lever her, der kan få lov til at forvandles og forandres. Både for os selv, men også for dem, som vi færdes iblandt. Som nogle af jer så hørte Christians prædiken i søndags. Jeg er blevet velsignet af det. Og Christian, han ynder jo at sige det her med, at vi er Guds børn. Og han nævnte også det her med, at når vi bliver et Guds barn, det er ikke det samme som, at vi ikke har flere problemer. Nok smart svært imod, vi får flere. Salme 23 siger lige frem, at vi vil komme til at vandre i dødskyggens dal. Og Romerne 8 siger, at vi vil være livsfar hver dag, og vi vil være som får, som dagligt går til slagten. Er det ikke skønt at komme i kirke og blive opmuntret? Når Rasmus har sagt en gang imellem det her med, at man synes, det kan være tungt, så kan han godt have ret. Men begge steder her, både i Gamle og Nye Testamente, så siger det, at vi skal få lov til at gå igennem det. Og i Romerne står det her med, at vi skal komme igennem det sejrende, fordi Kristus i sin kærlighed giver styrke til at gå igennem det hele. Og det er jo egentlig ting, som vi virkelig skal lære at holde fast i. Fordi det er bare sådan, det er. Og det må vi gribe med alt, hvad vi har. Og faktisk så tror jeg endda, at vi kan få lov til at gå igennem det med sådan et overskud, at når vi ser en bror eller en søster eller nogen, vi kender, der går igennem en hård tid, så har vi mulighed for at gå lige derhen og være med til at støtte dem undervejs, indtil de også når i mål. Fordi vi har fået den styrke, der skal til. Og når vi tænker på nogle af de vidnesbyrd, som mennesker har fortalt rundt omkring fra, hvad de går igennem og kommer ud på den anden side, mere forelsket i Jesus end før, så er det virkelig bare fantastisk. Jeg tænker på en, som vi hørte på sommercamp. Jeg kan ikke huske det land, han kom fra, men sådan umiddelbart så lød det som om, at han var en ud af fem, der var kristne i det land. Men de havde stadigvæk et hjerte for, at mennesker i det her land skulle blive frelst. De oplevede at blive kastet i fængsel og tortureret og så videre, ikke også? Hvordan Gud han får det sat an, at han bliver reddet og bliver taget til Norge og bliver, hvad kan man sige, integreret i det samfund derop, det er ikke, det kan jeg ikke huske detaljeret. Men det, der bare står lysende klart for mig, er det her med, at uanset hvad han har været igennem, så elsker han Jesus endnu mere bagefter. Og det er vigtigt, at vi holder fast i, at uanset hvad vi står igennem, så vil vi komme igennem sejrene, og vi vil komme til at opleve at være mere glade, når vi kommer bagefter. Og måske vil vi endda være fristet til at sige, at vi vil nødig have gået igennem det, som vi har gået igennem. Det er måske lige at sætte den på spidsen. Men det, som former og danner os, er jo det liv, som vi lever. Det betyder så et eller andet sted, at
Vi har et valg om, om vi vil gå igennem tilværelsen og pylde og klage os over de situationer, som vi nu engang går igennem. Jeg tænker, det er okay at sige til Gud, som man har det med tingene. Men hvis vores liv er en lang klagesang, så bliver det virkelig hårdt. Vi kan vælge, om vi vil prise Gud og takke ham for styrken til at gøre alt det sammen, gøre det alt sammen med den her bevidsthed om, at han går sammen med os hvert et skridt på vores vej. Ham, der skrev Romerbrevet, de fleste også her ved, det er Paulus. Han sad af til i fængsel og i husarrest. Jeg tænker sådan lidt, det der med at sidde sådan et sted og forsøge at opmuntre mennesker og sige, Gud er god, I skal bare holde fast ved ham, og når det går ned ad bakket, og de spytter på jer og slår jer og vil slå jer eller sådan noget, så skal I bare være glade, fordi at hvad kan man sige, Gud giver jer styrke til at gå igennem. Og faktisk så er det sådan, at ham, der går med os, Jesus, vores far i himlen, han siger endda til os, at vi skal tale til de tørre ben, så de får liv igen. En god ven, han sendte til mig i sidste uge en hilsen fra Ezekiels bog, kapitel 37. Jeg kan jo næsten gætte lidt, hvad det handler om. Og han skriver sådan nedenunder i den her hilsen og siger, læs det her. Og han har endda sikret sig så meget, at han har taget et billede af skriftet, så at, hvis ikke jeg havde en bibel, så ville jeg i hvert fald kunne læse det på stedet. Det er godt at have gode venner, det er det virkelig. Og han siger, prøv at se, om ikke Gud, prøv at mærke efter, om ikke Gud, han taler til dig. Nu vil jeg udsætte jer for det. Der står her i Ezekiel 37:1-14. Herrens kraft kom over mig, og hans ånd førte mig ud i en dal fyldt med menneskeknogler. De var helt indtørret, og Herren førte mig i en bue rundt om dem. Så spurgte han mig, kan de knogler blive levende mennesker igen? Det er noget af et spørgsmål. Og Ezekiel, han svarer klogt. Han siger sådan, herre, det ved kun du. Der gav han mig ordre til at profetere direkte til knoglerne. I tørre knogler, hør Herrens ord. Herren siger, jeg vil ånde på jer og gøre jer levende igen. Jeg vil sætte kød og sener på jer og dække jer med hud, og jeg vil blæse min livsånd ind i jer. Der vil I indse, at jeg er Herren. Jeg profeterede, som Herren havde befalet mig, og mens jeg profeterede, hørte jeg en raslende lyd, og jeg så, at knogler nærmede sig hinanden og blev til skeletter. Der voksede kød og sener frem på dem, og derefter blev de dækket af hud. Kroppene var dog stadig døde. Der var ikke spor af liv i dem. Der befalede Herren mig at profetere og kalde på livsånden. Herren siger, du livsånd, kom fra de fire verdenshjørner og blæs på de her døde kroppe, så de bliver levende. Så profeterede jeg, som han havde befalet mig. Straks kom der livsånden i kroppene, og de blev levende og rejste sig op. De udgjorde en meget stor hær. Derefter sagde Herren til mig, du menneske, de tørre knogler er et billede på Israels folk. De siger, alt er håbløst. Vi ligger allerede i graven, er jo ikke andet end en bukke udtørrede knogler. Profeter derfor til dem og sig, mit folk, jeg vil lukke op for jeres grave, og føre jer ud af dem og bringe jer hjem til Israels land. Når jeg gør det, vil I indse, at jeg er Herren, og jeg sender min ånd ind i jer, så I får nyt liv, så I kan vende hjem til jeres eget land. Til den tid vil I erkende, at jeg er Herren, og jeg har opfyldt mit løfte til jer. Jeg ved ikke, hvad du sidder med her bagefter, men for mit vedkommende, så jeg har haft mange tanker inden. Sådan er det, når man tænker tanker. Så der var mange forskellige ting, som jeg synes, det her det kunne tale til mig om. Men for mig siger det bare noget om, at vi kan aldrig nogensinde give op på os selv, eller på dem, der er omkring os. Og slet ikke dem, som er i menigheden. Selvom man synes, at det kan være en gang imellem at være fristende. Jeg ved godt, at her står, at det handler om Israels land, men jeg tror også på, at det kan gælde os som Guds børn, Guds folk. At uanset hvor håbløst det ser ud, så er der en vej igennem. Og jeg har hørt mig sige det her før, da jeg var i militæret, og vi skulle på sygeplejerskekursus, så er man selvfølgelig også der, hvor man er nødt til at på et tidspunkt at vurdere, om et menneske er dødt eller ej. Og det eneste, hvad kan man sige,
Den eneste grund, der kunne være til, at vi kunne få lov til at erklære en for død, ville være, hvis de lugter rigtig dårligt, eller hvis hovedet ligger en meter fra kroppen af. Og jeg tænker, det er rimelig stor spændvide for hvor længe der er håb. Her er det endnu vildere, her er der ikke engang kød på knoglerne. Det er tørre knogler, vi snakker om. Så uanset hvor tør de kan synes, det kan være, så er der håb. Og det er virkelig overflod. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har pyldret for meget, at han sender sådan en hilsen til mig, min gode ven her. Det vides ikke pt, det skal jeg have undersøgt. Men det siger noget om, at intet, ingenting, ikke nogen og ikke noget kan stille sig i vejen for, at Gud han ønsker at bringe liv ind i enhver situation. Og styrke til at leve det. Ingen gang død, og det er uanset om det er fysisk eller om det er åndeligt. Så hvis Gud han vil, så sætter han liv ind lige der, hvor det hele ser allermest dødt og tørt ud. En anden ting, som vi havde adgang til gennem Jesus, det er at blive Guds børn. Og jeg hører tit det her, og Christian han nævner det her med, at det er godt at være Guds barn. Det er fantastisk at være et Guds barn. Og jeg har lyst til at sige sådan, at så bliver det ikke større, når vi ikke kan få lov til at være Guds børn. Det der med børn, det er, at de kan få lov til næsten alting. De kan få lov til at komme ind mange steder i hvert fald. Og de har sådan deres egen agenda på rigtig mange områder. Og det er næsten helt vemodigt en gang imellem at se, når børn de vokser op, at de mister lidt af den her et barns, jeg vil ikke sige uskyld, men deres naivitet omkring, hvad man kan tillade sig, og hvad man ikke kan tillade sig. Og en af de ting, som er i forhold til at være Guds barn, det er, at vi får direkte adgang til Guds trone. Og jeg tror måske, vi kommer der for lidt. Ind foran Guds trone. Derinde, hvor tingene sker. Derinde, hvor livet bliver forvandlet. Derinde, hvor vi får fornyet håb. Derinde, hvor vi får visioner for det, vi står i. Og jeg ellers finder den styrke, som vi skal have. I Galaterne 4, 6-7, så står der sådan her, da I nu er blevet Guds børn, har Gud givet sin egen søns ånd. Har Gud givet os sin egen søns ånd, og det er den ånd, som gør, at vi kan kalde Gud vores far. Altså er I ikke længere slaver, men børn af Gud. Men når I er børn af Gud, er I også retmæssige arvinger til alt, hvad Gud han har til sine børn. Jeg skal studere lidt mere, fordi jeg tror, der er mere til den her arv, end jeg lige har fundet ud af. Og jeg ved ikke, om I har set nogle af de her programmer her med folk, der kan man sige, hvor der er givet i den i forhold til det her med testamenter og så videre, ikke også? Og de finder ud af for sent, at der ikke har været helt styr på de her testamenter. Og så går retten, eller hvad skal man sige, arven måske ikke altid til dem, som man synes, der kunne have mest ret til den. Men sådan er det ikke med Gud. Vi har alle sammen mulighed for. Den kan ikke gå til nogen forkert, sådan set. Men vi kan selv være med til at bestemme, om vi får del i den her arv. Og det er blandt andet ved det her med, at vi kommer ind foran Guds trone. Og får en oplevelse af, hvad vi kan få lov til. En af de ting, som jeg tænker er rigtig vigtigt for os i det her med at være Guds børn, det er, at vi tilegner os retten til at være Guds børn. Altså, vi har jo fået den, men vi opfører os ikke altid sådan. Det her med, at børn aldrig er bange for at komme til deres forældre. Jeg ved godt, at der er nogen, for nogen der er det her ikke en norm, desværre. For nogle enkelte børn, de lever virkelig i noget elendighed. Men jeg går ud fra, at de fleste også, som er her, vi har en fornemmelse af, at det, der er normen, det er, at børn altid kan komme til deres forældre og bede om alting, uanset hvad de har rodet sig ud i, eller er kommet igennem, eller hvad vi kan komme i tanke om. Det er også noget, jeg har sagt før. Altså i den ene øjeblik, have fingrene dybt begravet i kagedåsen, og så bagefter alligevel spørge, kan jeg få en is? Ikke også?
også når Rasmus han her i formiddag starter med at sige det her med, men vi bliver fyldt op alt det gode, ikke også? Vi er blevet renset ud, ikke også? Men vi falder tilbage i det gamle. Men det er også en proces. Husk altid, der er altid en vej ud, selvom du er, hvad kan man sige, selvom du er på vej ind i det gamle, og selvom du har været langt ind i det gamle, vi kan altid komme ind foran Gud og sige, må få en is. Forstår I pillet? Også det med at aldrig være tilbageholdende med at spørge. Da jeg var dreng, der ville jeg rigtig gerne lære at spille trompet. Det kan godt være i dag, at det er en god idé, at jeg aldrig kom til det. Men jeg vågede ikke at spørge om det, fordi at jeg vidste, at det var ret dyrt at få fat på en trompet. Jeg havde sådan en oplevelse. Ikke fordi vi manglede aldrig noget. Sådan skal det ikke forstås. Men der skulle arbejdes for, at der blev til det, der skulle bruges til daglig. Og min far, han lagde ikke fingrene imellem. Så jeg fik aldrig spurgt om de her ting. Og der tror jeg, det er vigtigt, at vi også ind foran Gud, at nogle af de ting, som ligger på vores hjerte, at vi tillader os at spørge Gud om alting. Altså, og vi har været inde på det før også. I gamle smænde, der beder Gud en profet om at tage til en af kongerne og sige til ham, at han må spørge om hvad som helst. Om ikke andet, så spørger det efter månen. Ikke også? Altså bare for ligesom at sætte det i en eller anden form for størrelsesorden og sige, men der er altså, der er noget at komme efter. Du behøver ikke kun at bare spørge om de her små ting, du tænker, der måske er muligt. Lad det herinde udvide sig lidt og spørge mere end det. Og så det her med altid at tro på, hvad far han siger. På et eller andet tidspunkt, så når vi en alder, hvor det her med at stole på vores forældre og sådan noget, altså, jeg ved, hvad for mit vedkommende, så tænkte jeg i hvert fald, nu, altså, jeg havde sådan, lad os kalde det, med blev lidt selvfed, ikke også? Jeg har selv styr på det her. Jeg ved lige præcis, hvordan den her skal skæres. Mor og far, i total last year, ikke også? Vi ved lige, hvordan den her den skal køres igennem, ikke også? Vi mister fuldstændig den her med, at hvad mor og far siger, det passer. Og nu tænker jeg selvfølgelig overfører betydning i forhold til det her med Gud. Vi var inde på det her i Ezekiel af med at tale til de tørre knogler, hvor Gud han beder sig om at tale ind over en situation, hvor der står faktisk, at mens han profeterer. Jeg tænker sådan, det er jo ikke engang fordi, måske, at han, hvad kan man sige, at han kun har profeteret en gang. Jeg tror faktisk, at han igen og igen taler til de her knogler, og i det, at han profeterer, er i gang med den her talerække, oplever, at de her ting, de sker. Og så må det også være for os, at når vi har oplevet, at Gud har talt til os om noget, ind i en specifik situation, så bliver ved med at tale de her ord. Jeg ved ikke, om det er sidste nummer udfordring. Der er et vidnesbyrd fra en kvinde, der hedder Heidi. Lisbeth, hun er gået på efterskole med hende. Mine forældre kender hendes mor, så det var lidt spændende at læse det her vidnesbyrd. Men hun har i 12 år været under forfærdelige smerter. Hende og hendes mand, hun har været inde i Esbjerg for at skulle se på en butik, for at kunne blive frisør, og bliver påkørt af en lastbil bagfra i hendes bil, men hun kommer ikke lige umiddelbart til skade. Faktisk så står lastbilchaufføren udenfor og græder, tør ikke at tage fat i døren, fordi han tror, hun er død. Men hun kommer selv ud af bilen, og ringer hjem til sin mand og siger, hvad jeg er blevet påkørt, så videre. Hvad hun skulle gøre med det, og han siger, hvis bilen stadigvæk kan køre, så vidt jeg husker, så er han mekaniker. Så hvis bilen stadigvæk kan køre, så skal du bare køre hjem. Men den her bil var totalt smadret fuldstændig. Og de skal til et eller andet arrangement om aftenen. Og inden de er færdige til forretten, så bliver hun overvældet af nogle voldsomme smerter. Og det ender jo så med, at de må tage hjem, og hun kommer til en specialist. Og specialisten giver hende den her dom, at det her, det vil kun blive værre fra nu af om 10 år, da du ligger i din seng, og du vil næsten ikke kunne lave andet bare at skrige smerte, fordi at, det er sådan, det her, det kommer til at se ud for dig. Og hun havde bare den her oplevelse af Gud sagde til hende, sådan kommer det ikke til at være. Det kommer til at være anderledes. Men hun kommer til at gå
12 år igennem det her. Og det eneste, hun har at holde fast i, det er det her Gud, han har sagt til hende. Og på et tidspunkt, hun er ikke i berøring med nogen som helst, med forbedre eller noget som helst. De skal på en tur til Italien med familien, og det vil hun selvfølgelig gerne være med til at give. Men hun ved bare, at hvis hun skal skifte senge, og det vil bare blive et helvede for hende. Altså bare selve turen i sig selv, fordi hun ikke får mulighed for at hvile så meget, som hun gør til daglig. Men hun vælger alligevel i diskussion med Gud, frem og tilbage, og ligesom se, om hun skal gøre det her eller ej. Og hun forsøger at stille nogle forordninger op, som skal lempe hendes tur. Altså sørge for, at der er nogle gode senge og så videre. Men hver gang hun tager telefonen for at forsøge at ændre på det her, så taler Gud til hende om og siger, jeg skal nok klare det. Og jeg kan ikke lige huske, i hvilken forbindelse, men i hvert fald så på et tidspunkt, så oplever hun at få et syn af, at Jesus, han træder på det her slangehoved. Og der oplever hun, at Gud han helbreder hende. Men man tænker i 12 år, hvorfor skal der gå så lang tid? Men hun holder fast i det her ord, som Gud han har talt til hende om. Det kan godt være, at du står i det værste lort, du kan komme i tanke om lige nu. Og du synes virkelig det her, og der er ingen vej ud af. Og det eneste, du egentlig har til overs for tilværelsen, det er klagesang. Ved hvad? Find ind til et Guds ord, som taler noget andet ind i dit liv. Og så hold fast i det. For det vil give dig styrken til at gå igennem det her. Hvilken forventning er det, vi lever i? Når jeg tænker på udgangspunktet det her med at være børn, så er vi i det meste positive ved vores forventning. Jeg mindes ikke, at jeg som barn på den måde gik og forventede noget dårligt. Vi oplever pt. En lidt svær tid for vores drenge. Og det har noget at gøre med mobberi og sådan nogle ting. Og sådan noget. Jeg husker selv på min skolegang ind til efterskolen. Venner, det var ikke noget, der hang på træerne. Og det her med at kunne få lov til at være den, der lå nederst i fødekæden, men det er ikke særlig voldsomt interessant. Og når man har en dreng, der kommer og græder i forhold til, at der er at der ikke nogen, der vil måske lege med ham eller noget andet noget, og så faktisk var nødt til at sige, men ved hvad, jeg har faktisk ingen garanti for, at det her det bliver bedre for dig, mens du er barn her i skolen. Vi kan bede Gud om at hjælpe dig, men det med rigtig gode venner, måske oplever du det først den dag, du kommer på efterskole. Jeg havde ikke tro for andet, det er i hvert fald sådan, det er. Men det, der var for mit del i min opvækst, det var, at mine forældre de havde omgang med rigtig mange, som havde børn på vores alder. Når jeg kom hjem fra arbejde af, eller jeg kom hjem fra skole, så havde jeg tit et arbejde, jeg kunne gå i gang med. Jeg har altid godt kunne lide at arbejde. Jeg synes, at arbejde, det er godt. Det er sådan, og jeg kunne endda komme i tanke om at tage det fra mine søskende af, hvis ikke det var hurtigt nok. Om det var smart, det ved jeg ikke. Men det trivedes jeg ved. Jeg havde en ung kæl, som jeg rendte over ved i min fritid også, og fik lov til at lave alt muligt forskellige. Jeg rode gamle veteranmotorcykler, majtasker og traktorer og alt muligt. Så jeg havde noget at se frem til. Så når jeg i hvert fald tænker tilbage i dag, så er det ikke mobberiet, der står først. Det er bare et faktum, at det var sådan. Men det var alt det andet, det som jeg alligevel havde at se frem til. Og for det meste så gik min dag rigtig hurtigt. Jeg tror også, det er vigtigt, at vi integrerer det meget i os selv, men også indprinter det i vores børn, det her med at sige. Brian Houston, han siger sådan meget tit det her med, the best is yet to come. Jeg tror jeg næsten ikke, jeg har hørt ham holde en prædiken eller et eller andet end at sige, the best is yet to come. Vi har det bedste i vente. Selvom du synes, du har oplevet noget som rimelig fedt, så vid, at der er noget, der er endnu bedre, som ligger lige foran dig. Noget, som du har mulighed for at få del i. Og så er der den her med opstandelseskraften af tilrådighed. Den her synes jeg var sådan lidt tricky, den her, fordi jeg synes ikke, jeg har oplevet ret mange, som blev oprejst for de døde. Jeg ved, for 2 år siden, da vi fik Jonathan, da han kom ud, der var han blå og livløs. Og
Men vi oplevede jo så ved Guds nåde, at vi fik ham med hjem alligevel. Og det er vi jo selvfølgelig rigtig taknemmelige for, men ellers så er det ikke noget, jeg på den måde tænker, at have hverdagskost. Jeg har hørt vidnesbyrd om det og så videre. Men jeg ved, at grunden til, at Jesus han kunne opstå igen, det var, at han var uskyldig dømt. Og at jeg kaldes retfærdig, fordi at Jesus han tog min skyld på sig på korset. Guds ord siger forresten ikke, at Jesus han stod op 3 dage efter. Men faktisk så siger Guds ord også, at da Jesus han var væk i de der 3 dage, så gik han og forkyndte for dem, som var i forvaring. Så jeg tænker måske, at Jesus han var en lille smule opstået, inden han opstod. Bare lige også for at understrege det her med, at der er mere død, der er mere liv, end der er død i hvert fald. Det, der er uundgåeligt, det er livet. Jeg tror, at opstandelseskraften den har at gøre med, at uanset hvad vi skal igennem, så vil Gud give os en styrke til det. Også overnaturligt. Og lad os forvente det. Jeg tror, at det her med Guds ord at gøre, det her med, at vi tilegner os Guds ord ind over vores liv, tager det ind som værende en sandhed og holder fast i det. Jeg ved godt, det lyder ikke særlig opmuntrende her, men hold fast i det, om så det tager 12 år. Vi har også hørt om mennesker, som de har gjort det i 18 år, inden de oplever en forløsning. Og det er endda mennesker, som har oplevet at være helt ude på frontlinjen. De er vant til at være prædikanter. De er vant til at bede for mennesker, men oplevede ikke selv den her forløsning før efter 18 år. Og det her, mens at du holder fast i tingene, at der kan komme kød på, og at der også kan komme liv, ligesom med Heidi her. Jeg tror, det har at gøre med, at vi uanset hvad vi står i, våger at tage liv og velsigne i stedet for at forbande. At vi tilgiver i stedet for at blive bitre og sure og sidde fast i det samme, som vi altid har siddet fast i. Det er faktisk så vigtigt at velsigne, at Gud, at Jesus han der siger, at vi skal velsigne vores fjender. Mere end det er at tage et skændmæle og slå igen. Jeg skal være ærlig indrømme, jeg er skruet sådan lidt sammen, hvis der er nogen, der kommer og stikker mig en par på skrinet. Så kommer der en retur. Jeg er ved at lære det. At det her med, at det er bedre at velsigne, end det er at forbande, når vi står over for forskellige ting. Og det gælder vores ægtefæller, det gælder vores venner, det gælder også vores børn. Og faktisk så tror jeg også på, at Gud han giver os kraft til at velsigne i stedet for at forbande. Og det tror jeg på, det er en del af Guds kraft til os. Jeg tror endda, det er en opstandelseskraft, at vi ønsker at hvad kan man sige, tale liv i stedet for død. Den sidste her, min tid den render stille og roligt ud, sagde sådan her, at alt er i menigheden. Det skulle ikke forstås på, det er bare lige her i formiddag, den lige render ud, ikke? For i det lame i menigheden, der bor og lever det fulde mål af ham, det Jesus vi taler om, som gør alt komplet og helt, og som fylder alt overalt med sig selv. Som jeg sagde til at starte med, så er det her nogle ord, som gør mig rigtig glad. Og oplever, at der er nogle dybder i det her, som der er en rigtig stor velsignelse ved. Og det er noget, som gør mig glad. Så jeg tager det også frem, når jeg tænker, at nu trænger vi til sådan lidt opmuntring. Jeg har den her opvisning, at det er det bedste for alle at blive frelst og lade Jesus at kende. Og faktisk så taler Gud så om, at det er hans formål nummer et. Det er, at alle skal lære Gud at kende. Alle skal lære, eller alle skal blive frelst. Og også det at blive en del af en menighed. Og blive ved med at komme i den. Jeg ser gang på gang det her med, når mennesker vælger ikke at komme, fordi de har det svært. Så får de det enten kun langsomt bedre, eller så får de det slet ikke bedre. Den der kommer, den der vælger at komme og være en del af fællesskab, kommer så hurtigere. Og hvis du er såret af nogen i menigheden, så får du en snak med dem. Det forekommer. Og en anden ting, der er vigtig at huske i forhold til det her med at være såret, lad være med at vende Gud ryggen
Det er mennesker, der er dumme. Det er ikke Gud. Det er mennesker, som finder på alle de dårlige ting. Og jeg tror også engang, at de er inspireret af djævlen, ikke også? Men hold nu fast i at blive med at komme i Guds hus. Men det, der begejster og opmuntrer mig ved de her ord, det er, at alt, hvad vi har brug for, det er lige her i menigheden. Vi længes efter, at der er mange ting, der skal være anderledes. Nogle nye lokaler. Og vi kunne godt tænke os, at lovsangsgruppen på en eller anden måde bliver udvidet i forhold til musik og sådan noget. Men hvad er det, vi har? Vi har allerede guld. Altså, lad os takke for det. Og opleve, at Gud han velsigner os igennem det, som vi allerede har. Og så ud af den velsignelse opleve, at der kommer endnu mere til. Faktisk så tænker jeg også det her med dig, fordi at du er her, og fordi jeg er her. Fordi at mennesker er blevet Guds børn. Fordi det, som Jesus han gør, at han lever det fulde mål af ham selv, og gør alt komplet, og fylder alt overalt med sig selv. Det er hans menighed, han gør det ved. Det er igennem menigheden, at Jesus han når sit fulde mål, sit fulde potentiale. Jesus han siger på korset, at nu er det hele fuldendt. Men faktisk så havde han mere, der skulle gøres bagefter. Men det, som han kun kunne gøre, er fuldendt. Men Jesus har stadigvæk noget, som der skal til for, at jobbet bliver gjort. At hans opgave bliver fuldendt, inden at han kommer igen anden gang og henter sin brud. Alt, hvad der skal til, alt, hvad der er brug for, det er lige her. Det er dig og mig. Og Jesus han ønsker at gøre, hvad der skal gøres igennem dig og mig. Og det betyder faktisk ikke noget, om du har en særlig uddannelse. Det er jeg glad for. Det betyder ikke, om du er noget, om du er et særligt køn, mand eller kvinde. Det betyder ikke engang noget, om du er køn. Det er også rimelig godt. Og det betyder ikke noget, om du kan bede en lang bøn eller en kort bøn. Og så videre, og så videre, og så videre. Det eneste, det kræver, det er mennesker, der vil sige, her er jeg, brug mig. Og Jesus, han er her for at gøre det. Og lad det være en opmuntring til dig selv, om at Gud, Jesus han ønsker at bruge dig, men Jesus han ønsker også at bruge enhver, som kommer ind i det her fællesskab. Uanset hvordan vi kan tænke, det her er i hvert fald op ad bakke. Men Gud han er mægtig til at gøre den her forskel. For så snart er et villigt hjerte, nogen der så vil sige ja, brug mig, så tror jeg Gud han ønsker at bruge dig. Og så vil jeg rigtig gerne, lige om et øjeblik, give det over til Rasmus. Far i himlen, jeg takker dig her, fordi at du er mægtig og god her. Og du udruster os til her at leve her det liv, vi har fået her, og det i overflod her. Og tak her, at vi må få lov til at opleve her, at du taler til os her. Og at vi må tage de ord til os her, så vi kan gå fremad her og opleve her, hvordan der kommer liv her i de tørre ben igen her. At intet her er umuligt for dig her. Og ingen situation er så fuldstændig lukket sammen her, at du ikke kan gennemtrænge den her og løse det op her i Jesu navn her. Her vi ønsker i frimodighed her at lægge det hele frem for dig her og bare gennemsyre os her med dit ord her. Her at vi må stå det igennem her. Her at vi også må have frimodigheden til at sige her, her er jeg her. Uanset hvad her, at folk har sagt om os her, hvad vi har tænkt om os selv her. Her du har en højere tanke her i Jesu navn, og det priser vi dig for her. Amen.